Det er en dejlig følelse at få lov til at smage sejrens sødme igen, selvom at vi fik prøvet det i pokalturneringen mod Brøndshøj, så er det alligevel lidt noget andet også at se pointene til igen på kontoen, så det var rigtig dejligt. Og du fik selv scoret og fik sat Vælges op til et mål. Det er godt at se angriberne i gang igen. Ja, det er det, og rigtig dejligt også at få at hjælpe Tolis i gang også. Det betyder rigtig meget for ham også at få scoret, og forhåbentlig er det ikke sidste gang, vi ser det, og forhåbentlig heller ikke sidste gang, det jeg lægger op til. Og bagud 0-1 ved pausen, hvad foregik der i omklædningsrummet? I kom jo helt anderledes ud. Ja, men jeg synes, det bevidner en rigtig stor mental tro på tingene, også med den forhistorie, vi har. 11 kampe, siger du, og ingen sejre i 2015. Så synes jeg, det er en mental pragtpræstation at komme bagud så tidligt, og så alligevel vinde til 2-1. Og pausen har fungeret lidt ligesom pauserne har gjort, men man kan måske sige, at vi har fået lidt træning i at komme bagud, så vi ved, hvordan den skal grejes. Det håber jeg da i hvert fald fremadrettet. Og er det så stimen, der starter her? Ja, altså det har man jo gentaget sig selv mange gange, at vi skulle have den her succesoplevelse, og så ruller snebolden forhåbentlig. Og det er bare bevis det, ellers så er der ikke meget ved det.